vi er med Sony i Japan, hvor vi er ude på en fototur sammen med Xperia X-telefonen, så man kan få en mulighed for at teste kamera, videooptager osv. Og her ses en traditionel japansk kvinde i sådan en original klædedragt, danse til musik, som også er det traditionelle. Og det I ser her, det er altså journalister, tech-journalister fra det meste af verden, der er samlet for at, ja, at tage billeder med de her telefoner, som de har fået udleveret. Det ser altså lidt komisk ud, det må jeg sige. Og se, hvor engageret de ser ud. Og hende her, Stakland, hun skal bare være med over det hele. Men sådan ser det ud, når man er på pressetur sammen med Sony i Japan, hvor, ja, hvor folk fra hele verden skal dokumentere det, der nu er dokumenteret med et kamera som det her. Og videoen, som du ser her, den er forresten også optaget med Xperia X.